Hej og velkommen til den 6. video i serien omkring PrestaShop her på nemprogrammering.dk. I den her video skal vi kigge lidt på temaer i PrestaShop. Vi prøver at installere et tema, som jeg har fundet ud på nettet. Og jeg gennemgår lige ganske kort, hvad man bør gøre, når man nu begynder at sidde og pille i temaer og så videre. Sådan lige nogle små ting, man altid bør overveje sig. Så viser jeg også lige ganske kort, hvor man kan finde forskellige temaer til sin PrestaShop-installation. Både gratis og betalte versioner. Så lad os springe direkte ud i det. Jeg har allerede åbnet min adgang til mit kontrolpanel. Jeg har også åbnet adgangen til... Jeg har også åbnet kontrolpanelet hos min webpost, hvor jeg har min, hvor jeg har min webshop liggende. Det skal vi bruge lidt senere, når vi skal tage en backup af vores database og vores filer. Men jeg synes, vi skal starte med at logge ind i vores webshop. Og husk, at du i den tredje video kan finde ud af, hvad din adgang til dit bagkontor er via din FTP-klient. Så har du ikke set den tredje video, så vil jeg foreslå, at du går tilbage og ser den nu. For alle os, der har været med helt fra starten af, vil vi vide, hvordan vi kommer til vores bagkontor. Og vi vil også vide, at vi har den her lille kom godt i gang guide, som vi sådan stille og roligt vil til at følge nu her. For at komme videre. Så vi trykker start på den her lille guide. Og der kommer over her og vil gerne have os til at gå ind til vores tema. Så vi trykker derind. Og der er et default tema bygget på Bootstrap Framework. Og det står der sådan set til fri afbenyttelse. Det kan du gøre med, som du har lyst til. Du kan lave om på dit tema. Du kan også lave lidt rum med indstillingerne på det. Farver og skrifttyper osv. PrestaShop har også et temakatalog, vi kan sidde og pille rundt i. Og der er også mulighed for at lave om på logoer og ikoner, og hvordan tingene skal sidde på mobiltelefonen. Vi kan lige prøve at trykke Theme Configurator. Her har vi så en række indstillinger til vores tema. Der er blandt andet link til sociale medier. Vi kan slå dem til og fra, og vi kan også konfigurere dem. Så vi kan fortælle dem, hvor ligger vi egentlig henne på de forskellige adresser. Som I lige så faldt vi tilbage i, da jeg trykkede tilbage, gik tilbage i moduler herovre. Husk, at temaerne kan du altid finde under indstillinger og temaer. Vi skal igen ind i vores Theme Configurator. Og der er så igen mulighed for, at vi kan vise noget kontaktinformation. Det kan vi igen konfigurere, som vi har lyst til. Og vi kan også vise knapper til at dele vores produkter på de sociale medier. Vi kan også have en de her like-bokse, som Facebook stiller til rådighed. Dem kan vi også få automatisk indsat på vores webshop. Ude på vores forside. Vi kan også få en CMS-informationsblok. Det kommer vi til at kigge på lidt senere, når vi skal til at snakke moduler og indhold generelt. Der er også mange andre indstillinger, og man kan læse meget om dem ved at klikke rundt i manualen til PrestaShop'en. Og så kan man ændre på, hvordan kategorierne skal vises. Man kan vælge, om topbanneret skal være slået til eller fra. Nu kan vi lige prøve at gå i vores webshop, så kan jeg prøve at lave nogle ændringer, så kan I se, hvad der egentlig sker. Lige nu har vi vores topbanner heroppe, hvor der er en lille salgsreklame. Hvis jeg nu slår vores topbanner fra... Så kan vi lige se, hvad der egentlig sker. Vi kan så igen konfigurere, hvad der skal være i topbanneret, hvis vi vælger at bruge det. Vi kan vælge, om vi vil vise logoerne til de forskellige betalingsmetoder, som vores webshop understøtter. Lige nu har jeg ikke noget betalingsmodul aktiveret, så derfor vil der ikke være vist nogen betalingsmetode. Men havde jeg f.eks. understøttelse af PayPal, ville PayPal være vist som et logo ude på en webshop. Vi har vores Live Configurator. Det kommer vi til senere, når vi skal til at snakke hooks og placeringer, som også bliver en del af denne video. Og så er der, hvor vi vil vise underkategorierne. Her har vi en konfiguration af vores tema. Det er her, vi snakker billeder til de forskellige placeringer. Der er en hook, der hedder Home for eksempel. Den kan vi lige prøve at vise jer. Det er det her billede, der bliver vist på vores... det er de her billeder, der bliver vist ude på forsiden herude. Der er simpelthen lavet sådan et slideshow med tre billeder i. Dem kan du simpelthen konfigurere her.
med hvilke billeder der skal vises hvor og hvornår, og ned igennem. Og hooks, det er dine placeringer, eller dine sektioner, om man vil kalde dem det, i PrestaShop. Vi kan tilføje og fjerne, som vi har lyst til, men lad os lige prøve at gemme, fordi jeg slog jo vores topbanner fra, og lovede jeg lige at vise, hvordan det så ser ud. Vi refresher vores side, og det reklamebanner, der var i toppen lige før, det er nu forsvundet, og nu har vi en topbar med noget kontaktinformation og noget login, og det er sådan set det, som de fleste måske har brug for. Det er ikke alle, der er den store fan af vores banner oppe i toppen. Det var sådan lige ganske kort omkring temakonfiguratoren. Vi går lige tilbage til vores temakatalog. Og så er der selvfølgelig også nogle avancerede indstillinger, vi kan sidde og pille i. Og det hedder jo ikke avancerede indstillinger for sjov. For det er nogle avancerede indstillinger, du kan få lov at lave rigtig mange spændende ting om herinde. Det første ser måske ikke så voldsomt ud. Det er noget at gøre med hvilke kolonner vi gerne vil have vist. Der er previews, der er mappeplaceringer på, hvor vores tema ligger. Der er opsætning af, hvilke vi viser venstre og højre kolonne på filesider, på kontaktsider, på forside, når man går ind på de enkelte producenter. Der er rigtig meget at vælge mellem hernede. Og mit bedste opfordring til jer, det er simpelthen at gå det igennem. Lege rundt med det. Se, hvad der passer bedst til lige præcis det tema, I vælger at bruge, og til det, I vil bruge jeres webshop til. Det er den allernemmeste måde at finde ud af det på. Vi går tilbage til temakataloget igen. Hernede har vi mulighed for at udskifte logoer, som vi viste lige før, på de forskellige dele af vores website. Der er også mulighed for at tilgå PrestaShops temakatalog via PrestaShop Addons. De viser en række temaer, du kan få lov at hente ned her. De fleste af dem koster dog penge, men de er så også til gengæld fuldt optimeret til PrestaShop, og du ved, at de virker. Der kan være udfordringer med nogle af de gratis versioner, at der kan være enkelte små fejl og ting, som ikke rigtig virker, og ting, som bliver vist forkert. Vi kan også gå til theme-kataloget. Det er stort set det samme, som blev vist lige nedenfor. Men her har vi hele kataloget, vi bare kan gå igennem, og vi har fuld filtreringsfunktioner og det hele, og farvevalg. Den helt store palette. Og det er sådan set hovedindgangen til alle PrestaShop-temaer. En lille ting, vi skal huske at kigge på, det er kompatibiliteten. Vi kører jo lige nu en version 1.6.0. Det vil sige, jeg vil ikke kunne lægge et tema til en af de andre version 1.5 på. Det vil simpelthen ikke virke. Min bedste opfordring er, find et tema, du kan lide, enten her i PrestaShops Addons, eller brug andre websites til, og der er både ThemeForest og Template Monster, som tilbyder utrolig flotte og professionelle skabeloner og temaer til PrestaShop. Der findes nogen, der koster mange penge, der findes også nogen til lidt billigere, og der findes også ganske få gratis. I mit eksempel i dag har jeg været ude og lånt en sample template ude ved Template Monster. De har nogle templates, som de stiller til rådighed til undervisningsbrug. Så jeg har været inde ude og låne en, så jeg kan vise jer, hvordan det egentlig hænger sammen. Men for at installere et nyt tema, kan vi bruge knappen Add New Theme i toppen. Når vejledningen til at tilføje et nyt tema, den fremkommer, det skulle tage ganske, ganske få sekunder. Så har vi nogle forskellige optioner til at importere vores tema. Når man henter et tema til PrestaShop, så kan den fås i flere forskellige udgaver. Du kan få en som typisk så kommer de i en zip-fil, som du så kan uploade til PrestaShop-sitet, og så får den selv pakket den ud og placeret din korrekte placering. Det kan også være, at du har fået en URL, der hvor du har købt dit tema, og får at vide, at du skal bare hente den herfra, så kan PrestaShop klare hele downloaden for dig, og udpakke dit tema. Man kan også vælge at importere via FTP, ved at uploade dem til vores themes folder. Du kan også lave et helt nyt blankt tema fra bunden, så laver PrestaShop alle de grundlæggende filer, du skal have for at kunne lave et tema. Og så er det sådan bare gå i gang. Men jeg vil gerne importere et tema fra min computer.
Vi åbner den template, jeg har hentet ud på nettet. Den har, når jeg har pakket den template, jeg har hentet inde på Template Monster, så har jeg adgang til nogle forskellige mapper. Jeg har blandt andet adgang til noget dokumentation, som sender mig ud til ekstern site, hvor jeg så har mulighed for at læse omkring det her tema. Hvordan får jeg det sat op? Hvordan kommer vi i gang? Og hvordan får vi det hele til at spille? Der er nogle screenshots af, hvordan tingene kommer til at se ud. Så er der mit theme. Det her, det er, hvis jeg vil uploade mit tema manuelt, så har jeg adgang til alle de her forskellige ting, der skal være til for, at det kommer til at virke. Der er også en theme installer. Det er den her zip-fil, jeg skal pakke ned til, når jeg vil installere mit tema. Vi kan lige prøve at pakke filen ud, og så kan vi se, hvad den indeholder. Den indeholder en opsætningsfil, som fortæller PrestaShop, hvordan tingene skal hænge sammen. Så indeholder den mit tema i det omfang, det er nødvendigt. Og den her zip-fil skal vi sådan set bare have peget ind til vores PrestaShop-installation. Så jeg hopper tilbage i min browser og vælger filen på min computer. Vi trykker åben, og så trykker vi gem. Nu vil PrestaShop installere mit tema. Det tog ganske, ganske få sekunder. Og nu har jeg så fået theme 948 til min webshop. Jeg kan nu trykke på Use this theme. Og PrestaShop, den ændrer nu opsætningen til det nye tema, og den kan se, at det her tema bruger nogle moduler i PrestaShop, som jeg lige nu ikke har aktiveret. Og vi kan få lov at få vist de her 40 moduler, som PrestaShop mener, vi skal have aktiveret for at det hele kører. Og vi kan få lov at se de 13 moduler, som PrestaShop gerne vil slå fra. Og så har den nogle moduler, som var specifikke til det gamle tema, som den så også gerne vil slå fra. Og når du har gennemgået de her ting, og har valgt, hvilke ting du vil slå fra, og hvilke ting du ikke vil slå fra, så trykker du på gem. Nu laver PrestaShop alt det bagvedliggende arbejde, så vi nemt og hurtigt kan komme videre. Den laver om på modulerne og får det hele til at passe, sådan så at det passer overens med den her XML-fil, der lå i vores skabelon. Mens den står og arbejder, kan jeg lige forklare jer, hvordan man manuelt vil installere et tema i PrestaShop, da det også er en mulighed. Den manuelle metode er det, vi bruger den her theme folder til. Der ligger tre mapper. En image mappe, som vi også har i vores FTP klient. Der findes en modules mappe, som også forefindes i vores FTP klient på vores website, og der findes en themes mappe. Måden det her fungerer på, det er, at i hver af de her mapper findes der en undermappe, som for eksempel mit theme 948. Og hver af de her undermapper repræsenterer jo en mappe her på serveren, som vi så. Hvilket betyder, at i modules-mappen vil jeg skulle lægge de her to mapper ind i mit website for at få dem på. Og jeg vil skulle lægge de her billeder ind. Og jeg vil skulle lægge mit theme ind manuelt. Det er til dem, der måske foretrækker den manuelle installationsmetode. Nu er min PrestaShop færdig med at køre temaændringerne igennem. Den kommer og fortæller, at nu har vi kørt det her tema på at bruge det, og der er nogle forskelle på billedstørrelser på vores banner og vores produktbilleder, så det er en fordel at regenerere vores billedcache. Og den fortæller, hvad der er sket med vores billedstørrelser i systemet. Normalvis så er det her thumbnail regeneration, det er en proces, der tager lang tid på de knap så hurtige server. Men jeg synes alligevel lige skal kigge på, at det er en del af temainstallationsprocessen. Der har vi noget. Vi har noget billedgenerering. Den finder man under indstillinger og billeder. Her kan man vælge de forskellige billedstørrelser. Man kan også vælge, hvordan du vil arbejde med dine billeder. Og vi kan regenerere billederne. Jeg vil gerne regenerere alle mine billeder. Så vi trykker regenerere miniatyrbilleder, og vi accepterer med OK.
Nu vil serveren lige arbejde i en kort periode, og nu regenererer den alle de her små thumbnails, som forefindes i vores webshop. Det skulle ikke tage meget mere end ganske få sekunder, så længe vores shop er blank. Og lad os tage et kig på det. Som I kan se, så har vi nu fået et nyt banner i toppen. Vi har fået en ny menubar. Vi har fået nogle nye bannerreklamer. Og vi har fået nogle nye produktvisninger. Så nu har vi faktisk installeret vores tema. Der vil altid være nogle justeringer, som vi skal have kørt frem og tilbage på vores webshop, når vi nu installerer et nyt tema, da det ikke er altid, at tingene står, som du gerne vil have dem. Der er for eksempel ikke optimal udnyttelse af sidebaren herovre i hjørnet. Det kunne være, at man skulle udvide banneret, eller fjerne det helt, eller sætte nogle flere små bannere, som man nu har lyst til. Så lad os prøve at gå tilbage i vores webshop, og så gå tilbage til vores temakatalog. I vores temakatalog har vi igen de samme indstillinger på vores nye tema, men som du har lagt mærke til, så mangler den her theme configurator, som vi brugte på standard temaet. Det er fordi, at det her tema understøtter ikke brugen af PrestaShops indbyggede temakonfigurator. Den har nogle faste indstillinger, som vi arbejder efter, og det er den måde, den fungerer på. Vi har stadig adgang til de avancerede indstillinger, hvor vi kan få lov at bestemme, hvornår vi vil have de forskellige kolonner på. Og PrestaShop, den gemmer med det samme, når man har valgt at fravælge nogle kolonner på sit website. Lige præcis på det her tema, der vil det ikke gøre nogen forskel, da det opsætningsmæssigt er sat til at blive vist med en margen herovre i siden. Men hvis man kigger lidt nærmere, det kan godt være lidt svært at se i videoen, men der er en kant heroppe i toppen, sådan en lille border. Årsagen til det er, at de billeder, der bliver brugt her, de ikke er store nok til at fylde hele sidens bredde. Derfor så er der noget luft herude. Men det var sådan ganske kort omkring temaer i vores PrestaShop-installation. Så lad os lige prøve at gå i moduler og positioner. Så skal jeg prøve at vise jer det her hook-system, som vi også har. PrestaShop har jo det her hook-system, som er nemt at arbejde med. Da det nu er et begynderkursus, så vil jeg anbefale, at man holder sig fra det der er herinde, medmindre man virkelig har styr på PrestaShop, og man har mod på at prøve og fejle og gøre om en del gange. Men vi kan trykke på Run Live Edit. Live Editen er en interaktiv måde at omrokere indhold på dit website. Du kan se, der er sådan en rød stiplet linje omkring alle de forskellige hooks og de forskellige moduler. Og vi kan simpelthen flytte rundt på, hvor skal de forskellige moduler og blokke vises på vores webshop. Så lad os prøve at rykke rundt på noget. Vi havde de her banner i bunden, som vi så kan flytte rundt på. Vi kan fx flytte dem ovenover vores normale billede her. Så nu vil de to små bannerreklamer blive vist før den store slider. Vi trykker Save. Og den har nu gemt vores ændringer. Vi kan trykke Close Live Edit. Når vi nu har lukket for Live Editen, har vores ændringer trådt i kraft. Og vi kan allerede nu se, hvordan det hele hænger sammen. Det var så alt, vi kunne nå i den her video omkring temaer. I den næste video skal vi til at kigge lidt på moduler. Og husk, er der noget, du mener, du har behov for at finde mere information om i forhold til temaer i PrestaShop, så brug deres community. Brug communityet her på NemProgrammering. Og ellers bare lege rundt inde i din PrestaShop-installation. Den er der for det samme. Tak for den her gang.